Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Emmes julekalender. Okay, i dag bliver det en lidt anderledes video, kan man vel godt kalde det. Sådan lidt en mærkelig video. Men i dag har jeg egentlig bare tænkt mig at finde ud af, hvor mange hjemmelavede squishies jeg kan have i min skoletaske. Det er sådan lidt random. Men lige inden vi går i gang med at finde ud af, hvor mange der kan være i min skoletaske, så skynd jer lige ned i kommentaren og skriv, hvor mange I tror, der kan være i min skoletaske. Det skal lige siges, at nogle er store, nogle er mega små, så det er sådan lidt, ja, det er nok lidt svært at gætte. Så jeg vil meget gerne skrive ned i kommentaren, hvor mange I tror, der kan være nede i min skoletaske. Så ja, nu har jeg egentlig bare tænkt mig at finde ud af det, så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så jeg har alle mine sådan, nyere hjemmelavede squishies. Jeg har også en af mine lidt ældre hjemmelavede squishies, men jeg vil bare tænke mig at tage nogle af de nyere. Og så putter jeg dem herned og så se, hvor mange vi kan have. Se, men den er fyldt totalt op, og resten af de, sådan, mine squishies, de er meget store, så der er slet ikke plads til, at der kunne være flere i, især ikke, hvis man skal kunne lugte den. Men man kan lige lugte den nu, så der er mange squishies i egentlig. Så hvis man lige skal et eller andet sted hen med alle sine squishies, så er der godt plads i en skoletask. Jeg synes faktisk, det er rimelig mange. 34. Men ja, det var egentlig bare alt for den her video, hvor at jeg ville se, hvor mange hjemmelavede squishies, der kunne være inde i min skoletask. Så ja, det var egentlig bare alt for den her video. Håber meget, at den her video også med en anden gang. Hej!